Jo, velkommen tilbage. Søren Sunday Session, det er blevet søndag, og den starter jo godt sådan en dag med et lille klip nede fra Medley-studiet, hvor vi nusser og nisser rundt. Jeg hedder Søren Andersen, og du er i gang med at kigge på noget, der er helt sikkert poppet op igennem et foretagende, som hedder spilmusik.nu. Vi er i gang med at dele erfaringer, og vi er i gang med at piske liv i så meget musik i Danmark som muligt. Så velkommen til. I dag, der kommer det til at handle om, hvordan man tracker og producerer akustisk guitar. Der er jo ikke nogen regler, det ved I godt, ikke? Men jeg giver jer lige et bud på, hvordan jeg gør det. Og så skal I tage det, I kan bruge, og smide det væk, I ikke kan bruge. Vi havde en søndagssession for noget tid siden, hvor vi gik igennem sådan de forskellige akustiske guitarer, jeg bruger, når jeg er i studiet. Og jeg tænker bare, hele den her ting med, hvordan man får det tracket, og hvordan man får det til at sidde i mixet, og hvilke tanker jeg gør mig, det vil jeg rigtig gerne dele med jer. Så vi starter lige med det der, jeg var inde på det. Skal man bruge pick-up-systemet, når man tracker et studie, eller skal man sætte en mikrofon foran? Man skal absolut sætte en mikrofon foran, fordi det her system, pick-up piezo-festen, der sidder herinde bag stolen, det er altså et kompromis, fordi hvis jeg sidder sådan her på en stor scene med et fuldt PA, der blæser derud af, og en trommeslager lige bagved, så er det ikke meget guitar, der slipper ind i membranen. Det er lige så meget trommerne, det er lige så meget PA'et. Så det fungerer ikke live sådan her. Man kan blende tingene live, så du både har din piezo pickup og en mikrofon. Det gør de meget inde på Godmorgen TV, har jeg lagt mærke til. Og det lyder pissegodt til det. Men altså, nu er vi ved at lave en plade. Nu sidder vi her, og vi er ved at lave en rigtig lækker, stor, fræk indspilning. Så gør vi det altså lige på den rigtige måde. Lige nu, der står der en mic her. Og det er sådan set, hvis jeg skal være helt ærlig, så er det sådan, det er det, jeg gør mest. Jeg finder en mikrofon, jeg synes har den karakter, jeg godt kan lide. Og en AKG 414, det er altså en klassiker. Den er bright, og den har bund, og den er bred i tonen, og den lyder bare lineær. Nogle synes, det er en kedelig mikrofon, fordi den ingen farve rigtig har, og det er lige præcis det, der er pointen. Jeg vil gerne have en mikrofon, der er lineær som muligt. Så jeg bruger rigtig tit en 414'er. Så er der sådan noget med, hvorhenne skal jeg placere mig? Fordi hvis jeg nu gør sådan her, ikke? Jeg gjorde det, da vi testede guitar sidst, men jeg gør det lige igen, fordi det er altså rimelig sindssygt, hvad der sker ved det her. Det er altså noget med at sidde helt røvsygt stille lige foran mikrofonen i de 4,5 minutter, det tager at track den guitar der. Så synes jeg, at fikspunktet, det er lige her, hvor hals og krop er limet sammen. Der er fikspunktet, det er sweet spot for en akustisk guitar. Der fanger man ligesom hele instrumentet. Og så synes jeg, afstand er rigtig fedt. Altså 2 af de her, ikke? Det synes jeg er ligesom 2 af dem, ikke? Hvis du kommer for tæt på en mikrofon, så findes der noget, der hedder proximeringseffekt. Det er sådan noget kunstig bund, og det er vi ikke interesseret i. Vi er interesseret i at fange en klar guitar, som man stort set ikke skal EQ på, når man er færdig. Den ryger ind, som den er. Så skal man måske lige rydde lidt op i den, hvis den har nogle frekvenser, der ikke passer til det track, man har lavet. Men pretty much, så prøver jeg altså at få det tracket, så guitaren lyder, som den skal. Jeg har en ganske lille smule kompressor på, når jeg indspiller igennem en gammel LA4A, men det er kun en, der lige står og prikker til det, der hedder transienterne. That's it. Det er så sådan, jeg gør, hvis jeg skal lave nogle layers af guitar, eller bare skal bruge en hardcore akustisk guitar i mono i mit track. Nu gør jeg lige noget helt andet. Fordi du kan jo være i sådan en lidt mere songwriter-agtig. Det vil sige, du har brug for en akustisk guitar og en stemme. Du har ikke brug for 3 layers af guitars, men du har brug for én guitar, og det må godt fylde lidt. Så kan man bruge et setup, der hedder XY. Nu bliver det rimelig nørdet, men det betyder, at du tager 2 mics, og så krydser du dem sådan her. Det vil sige, at den ene peger derover og den anden peger derover. Og så sætter du den samme sted, og så skal I visualisere, at den ene mic, den fanger ligesom det, der sker her, og den anden mic, den fanger ligesom det, der sker her. Det lyder ret fedt, fordi så kan du panorere de 2 mikrofoner, og så får du sådan et stereo mere sådan
naturligt, ligesom dine 2 ører vil høre, ligesom når du sidder lige foran en guitarist. Så jeg swapper lige 2 mikrofoner. Hæng på. Alright. Nu sidder der en stereo-mikrofon her, lige foran mig. Det er faktisk 2 mikrofoner. Den her, den peger herover af. Vi kan fornemme det, hvis jeg knipser herover. Og den her, den peger over til det andet øre. Men der er stadigvæk en følelse af, at der sidder en mand foran jer. Det er bare blevet bredere. Lad os lige prøve at høre, hvordan det lyder. Nu spiller jeg lige nogle klodser her for jer. Det synes jeg er et super fedt setup til sådan noget singer-songwriter, hvor man måske bare skal adde en stemme og lidt klaver eller en stryger. That's it. Så plejer jeg at gøre sådan der. Det kan jeg rigtig godt lide. Det giver sådan en god, sådan bred, men alligevel fokuseret guitarlyd. Det var et XY stereo setup. Vi går tilbage til monomic'en, fordi nu skal jeg prøve at lave nogle layers ind i Pro Tools og give jer en idé om, hvordan det hænger sammen. Alright, første eksempel på, hvordan jeg tracker guitar, hvordan jeg producerer det, det bliver den helt simple model af, hvordan 2 guitarer, der spiller det samme, hvordan det lyder, når man gør det i left. Alright. Det er nok den mest sådan brugte, udover den, jeg lige viste før, hvor man bare tracker en guitar med en stereo-mikrofon. Det kan du også gøre med en mono-mikrofon, det er der også mange, der gør. Nu laver vi altså 2 guitarer, nøjagtigt det samme, og pander dem ud left-right. Det hele det er i Pro Tools. Jeg er Pro Tools-dreng, fordi det var det, man brugte i 90'erne og i 0'erne. Cubase er lige så godt, Logic er lige så godt. Studio One fungerer. I skal bruge det, der virker for jer. Der er ikke noget, der er federe end andet. Det hele det spiller, men jeg er bare glad for Pro Tools. Og så har jeg lavet et par spor. Så har jeg lavet et lille klik, fordi jeg er nødt til at spille i time med mig selv, kan man sige. Så når jeg tracker fra nu af, så tager jeg et par headphones på, for jeg er sikker på, at det, jeg spiller, det ryger i synk med sig selv. Her kommer det allerførste take af, jeg finder på 4 akkorder, og så prøver vi at doppe dem, så kan I høre, hvordan det lyder. 1, 2, 3, 4. Det var den første guitar. Så gør man sådan her. Nøjagtigt samme rolle skal jeg indspille en gang til. Så pander jeg den her, jeg lige har lavet, ud til den ene side. Lille smule rumklang på den anden også. Går tilbage igen. Og så kunne jeg høre mit klik, det var en lille smule for lavt, så det skruer vi lige lidt op. Og så spiller jeg en til. Nøjagtigt samme akkorder, nøjagtigt samme guitar, nøjagtigt samme ting. Yes. Hvordan lyder det så, når jeg pander det? Det gør en virkelig, virkelig kæmpe forskel. Prøv at høre på det her engang. Yes. Det er jo bare skønt, ikke? Hvis du så vil lave den next level, så kan du jo for eksempel tage en high-stringer. Den fremragende guitar, jeg har herude i hjørnet. Det er jo så topsættet
Altså de øverste strenge for en 12-strenget guitar. Så gør det samme. Spiller 2 af dem. Nøjagtigt samme akkorder. Og skal I prøve at høre, hvad der sker. Det giver en kæmpe væg af akustiske guitarer. Hvis I har et trip over The Eagles, eller Tom Petty, eller hvis I flipper lidt over det der store West Coast-univers, så kan jeg love jer, at det her det er et af tricksene for at få det rigtig bredt. Jeg tænker lige til en afveksling, så stemmer jeg lige alle strengene. Noget af det rigtig fede ved at lave de her ting, det er, at Jesper, som sidder og producerer det her, han ved ikke en ski. Så kommer han og spørger om de dummeste ting. Altså sådan nogle spørgsmål, jeg tænker, det kan da ikke være rigtigt, at han ikke kan gætte det. Men det er jo lige præcis det, der er formålet med det, vi gør i dag. Han spørger mig simpelthen, hvorfor spiller du gitaren 2 gange og pænder den ud? Det er jo dobbelt arbejde. Hvorfor optog du den ikke i stereo fra starten med stereomikrofonen, hvis du vil have den i stereo, din klovn, siger han så. Og så siger jeg, det er fordi, Jesper, det er forskellen på, det er den unøjagtighed, der er i mit spil, der giver stereoeffekten. Det er 2. Altså, i den virkelige verden, så havde man 2 guitarister til at sidde og gøre det. Så får du den der balance mellem 2 guitarister. Men faktisk, så er tricket bare stille over. Jesper, kan du mærke det nu, hvad jeg mener? At det er simpelthen forskellen altså unøjagtigheden i mit spil, der giver den der brede lyd. Men nu skal jeg give jer bred lyd. Prøv at høre her. Nu laver vi en 3. guitar, og det er jo som sagt min high stringer. Vi laver et nyt spor. Bum, bum. Og vi tracker den. Jeg giver den lidt rumklang også nu. Vi er i gang med at gøre det fint. Spiller nøjagtigt samme akkorder. Kom her. Hov. Undskyld, der mangler klikket. Kom her. Yes. Som om det ikke skulle være nok, for det I hørte nu, det var de 2 i stereo, og så er den nye her i midten. Vi laver en til. Jeg tager den, jeg lige har lavet, og pander ud til den ene side, laver et nyt spor, pander ud til den anden side, giver en lille smule rumklang, og gør det hele en gang til. Yes. Så er vi ved at være der, ikke? Nu er det sådan ved at være rimelig bredt at høre på. Man kan måske med fordel lade være med at pande de 2, jeg lige lavede, så hårdt. Altså man kan måske sådan lave dem half-panned. Den der model, så lyder det sådan her. Yes. I fucking love it. Det der, det synes jeg lyder fedt. Og det vilde er, at jeg tror ikke Jesper umiddelbart, det er vores producer, altså umiddelbart tænker han ikke, når han hører det her, nå, nu er der 4 guitarer, han synes bare, det lyder lidt federe end før. Det er jo smukt, ikke? Det er jo noget af det, som er hemmeligheden ved at producere musik, det er, altså, nu lyder det bare mega fedt. Men det er også poppet, og det er også en lille smule for meget af det gode, men altså, hvornår er noget for meget? Det skal du ikke spørge mig om. Jeg giver den jo altid fuld gas, ikke? Sådan gør jeg rigtig tit, og jeg synes, det er... Altså, jeg kunne også have gjort det på en 12-strenget guitar, og lad os nu bare gøre det, fordi det er derfor, vi laver de her ting. Det er fordi, nu skal vi altså til bunds. Nu gør jeg det samme på en 12-strenget guitar. Fordi det kunne man jo godt have spurgt sig selv om, hvorfor jeg ikke bare gjorde det fra starten. Men det er det der med, at jeg kan pande de 2 high-stringer anderledes end de 2 almindelige. Og det stemmer altså en lille smule bedre, fordi jeg kan sidde mellem hver take og være sikker på, at det hele er in tune. Men vi prøver lige at tage Mike Trames gamle 12-strengede guitar. Den er her. Nu spiller vi det samme, som jeg lige har lavet, men på en 12-strenget guitar. Vi laver et nyt spor, og nu er det jo snart, jeg skal til at lige at døbe de her kanaler. Fordi det kan godt blive lidt langhåret. Det er altså de 4 guitarer, jeg lavede lige før. Nu laver vi nogle nye. Med klik. 1, 2, 3, 4.
Yes. Vi laver en til. Gør sådan her. Og spiller nøjagtigt det samme igen. Ups. Så kunne det være interessant at høre nu, hvordan de der 4, jeg lavede før, de lyder i forhold til 2 12-strengede. Det er lige præcis det, vi skal nu. Altså, det her, det er de 2 12-strengede. 1, 2, 3, 4. Over til samme rolle fordelt på 4 guitarer. Værsgo. 1, 2, 3, 4. Yes. Se. Det var sådan lige den store forskel på metode 1 og metode 2. Så tænker jeg, at vi skal prøve at kigge på en lidt mere sådan folky, old school måde at gøre det på. Fordi det her, det bliver meget bredt, og det bliver meget sådan West Coast lækkert. Det vil også være fedt under hard rock, sådan, nu siger jeg Shinedown, Alter Bridge, stor West Coast country, Keith Urban, så vil man gøre sådan der, for det bliver jo super lækkert og nice. Men i en mere rustik, hvad skal jeg næsten kalde det, sådan lidt mere røden model, så vil jeg gøre det på en anden måde. Så vil jeg ikke lave den slags lag. Så vil jeg gøre sådan her. Vi laver lige et nyt lille spor her, og døber det eksempel 2. Bum. Bum. Så tager vi Martin her. Og så tager vi lige alle de her caboer af. Det var et lille forsøg, vi havde sidste søndag, hvor vi lavede sådan noget med mange caboer på en guitar. Hvis I kunne tænke jer at tjekke det ud, så skal I finde den Sunday Session, der bare hedder akustisk guitar. Der laver vi sådan noget der. Det er rigtig sjovt. 1, 2, 3, 4. Se, det gik jo meget godt. A-mol, C, G. Så tager vi den her vidunderlige ting, der hedder en capo, og så smider vi den i 5. bånd. Så skal jeg spille de samme akkorder nu, men i en anden position. Så det, der før lød som et A-mol, det skal spilles som et E nu. Og det, der før sagde C, skal spilles som et G. Og det, der før sagde G, det bliver så til et C for mig. Og den, der var D før, bliver til A. Måske med sus på. Ja, det prøver vi. Jeg spiller de samme akkorder i en anden position, og så prøver jeg, hvad der sker nu. Går vi derover. Lad os lige høre, hvordan det lyder, når man spiller det sammen. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men omkring den sidste akkord, der valgte jeg at tage et sus
hvor den anden guitar ikke tog et sus. Jeg synes, det skuer for meget. Jeg synes, den der lyd af de to toner, der er på samme tid, det kan altså lyde ret fedt. Men altså, der opstår sådan en lidt for spændende akkord lige til det her, så ved du hvad? Jeg spiller den lige om. Ganske simpelt. Og sætter klikket til. Det synes jeg lød meget bedre. Som i meget, meget bedre. Hov. Det var ligesom de der to guitarer, der giver i min bog sådan, jeg får sådan lidt Guns N' Roses Patience, eller sådan den der to kids omkring et lejrbål vibe. Og det er jo nogle gange det, man vil have. Nogle gange så vil man ikke have the stadium left to right sound. Det skal bare være en lille smule rustik. De to her, sådan guitar panoreret ud, og så en god sang i midten, så er man altså godt i gang, ikke? Kan man lægge en tredje guitar uden at forstyrre lydbilledet? Ja, det kan man godt. Nu skal jeg lige tænke mig om, fordi man kan blive ved med at rykke på den der, indtil der ikke er flere bånd. Lad os prøve at se, om vi kan lave en tredje, der ligger i midten, som er helt lys, og som lægger sig rigtig godt i mixet. Og jeg tror umiddelbart, at jeg vil tage den lille Yamaha til det, bare for at give en tredje klang. Det der med at skifte guitar midt i festen, det er, jeg kan ikke forklare jer det anderledes, end at så er man fri for at rydde op og EQ og bruge en masse tid bagefter, fordi så tager man valget i processen og track de her guitarer. Plus så har du bare lavet en masse forarbejde for det menneske, som skal mixe din produktion. Det kunne være dig selv. Så jeg skal finde et godt sted. Jeg skal finde et rigtig godt sted, hvor jeg kan starte ud med A-mol, hvor det kan lyde spændende. Måske er det her i virkeligheden. Nej, det var det så ikke. Det er her. Yes. Kan I høre, det bliver næsten helt mandolinagtigt, ikke? Altså, det bliver meget, meget sådan sødt og fint, og det er jo nogle gange det, man skal bruge. I virkeligheden så alt det her med at navngive mine spor, jeg plejer at gøre det meget tidligere, fordi det er altså rimelig vigtigt, at du har orden i tracksene. Der er mange af de ting, jeg laver, jeg ikke selv mixer. Så det vil sige, at jeg zipper det, sætter det på WeTransfer eller Dropbox til, det kan være Jakob Hansen over i Ribe, der skal mixe det, vi har lavet, eller en amerikaner eller et eller andet. Og hvis der er noget, man ikke vinder på, så er det at have rod i dine filer. Så jeg er rimelig tysk med at få tingene navngivet og sådan, og undgå, at der er røde peaks og alt sådan noget kedeligt pjat. Så der er lige nogle ting der, hvor jeg er sådan lidt... Anyway, nu smider vi en lille tredje guitar oven i det her, skal I høre. Jeg synes, det lyder røvfedt. Jeg tror for jer, der elsker sådan, altså rootsy folk, bluegrass, alt i den der afdeling der, det er sådan noget her. Det er noget med at blande instrumenterne med nogle caboer, så man ikke gentager sig selv. Og i West Coast, the sky is the limit, du ved, der kan man lave de der layers i begge sider, gange 2, gange 6, gange 8. Men nu lavede jeg 3 guitarer, ikke? Og fik et univers, der lød rigtig godt, synes jeg. Det er sådan, jeg laver akustiske guitarer. Jeg håber, at der var noget her, I kunne bruge. Det er både i pop og rock, jeg tænker de ting her. Der er ikke noget med det. Altså, jeg tracker tingene på samme måde, om vi laver metal, eller om vi laver helt akustiske ting. Det her, det hedder Sørens Sunday Session. Det er hostet af spilmusik.nu. Jeg hedder stadigvæk Søren Andersen, og det har været så hyggeligt, og det er dejligt, de her søndage, at de samles med kaffen omkring lidt nørderi hernede fra Medley. Jeg elsker det. Any comments? Det har vi talt om. Jeg siger det gerne igen. I skal endelig skrive til os, hvis der er et eller andet, I vil ønske, vi gjorde. I må også godt bare skrive, at det hele er for fedt, og alt er, som det skal være. Det kan jeg også godt lide. Subscribe på YouTube-kanalen, hvis I har lyst til det. Vi fortsætter, så længe lager haves. Så længe vi har noget at byde på, så vil der være en ny søndags session. Tusind tak for nu, Søren Andersen. Søndags session. Vi høres. Hej.